Ja, velkommen til MTV Cribs. Det er så huset. Dør til huset. I opgangen sporer vi heroppe. Der er lidt fint musik. Kom ind i gang. Nå, sådan ser det ud. Et fint rum, men der er vinduer og radiator. Så er der et skab. Nu med spejl. Og en enkelt roset. Så går vi videre. Så hvis vi går... Kan vi tage badeværelset først? Ja, værsgo. Så vi kan stoppe blæseren. Det er som sagt vores vaskesøjle. Der er et lille ur og et spejl mere. Der er utrolig mange spejle i det her hus. Nogle dupper og vinduer. Toilet. Og så får vi se, hvordan det ser ud herinde. Det ser jo nydeligt ud. Stuen. Og suite. Glasdøren. Vi har jydebuen. Endnu en jydebue. Noget stik. Ind i spisestuen. Der er lidt lys her. Nedad. Og altså nu er det lidt svært at se, men det skal ikke males, men det vil ikke gøre noget. Hun har efterladt skabet og en telefon, køkkenrulle og en avisholder. Og gulvet er som det er. Så er der mikrobølgeovn, som vi fik, hvis det var noget, og en meget avanceret ovn på det. Det er sådan noget med, at man tænder her, og så skal man holde den her nede og skrue på den her, før der sker noget spændende. Lige noget for mig. Gaskomfur. Skal vi have med på til at virke. Yes. Og der er også et eller andet mystisk her. Og det er uret. Den her, man skulle sige, kunne stege bøffer direkte på den måde heller stå. Skab. Og det vigtigste. Opvaskemaskine. Yes, så kører musikken. Nå, så herfra går vi nedenunder. Der kan man også slukke, og der har lavet nogle lamper være. Så kan vi gå ind i soveværelset. Her er der altså ikke noget lys, så det bliver lidt mørkt. Der er vinduet, der står 19. Der er rimelig højt til loftet, ikke? Man kan se det. Skabe. Indbygget skabe. Mega mange skabe. Bøjler og dimsedutter og ja. Fantastisk. Altså hernede, nu er det sværest, eller det er selvfølgelig ikke så lyst nu, men der er faktisk her ude, så kan man tænde for spotsen. Heroppe er der sådan lidt lavere til loftet, man kan se. Men altså stadig, i hvert fald 2 meter. Sidste rum. Ud til have. Der er også et lille skab her. Eller et stort skab faktisk. Ja, der er jo ikke så meget at sige til det. Ud af den her dør, der er have, som ligger derude. Igen. Ja. Der er også plads her. Ja, jeg tror vi faktisk, nu tror jeg vi har været lidt alle steder herude. Der kommer vi så ned. Der har vi et lille skab til rengøringsinstrument. Her har vi så et
et rimelig stort. Der er så til gengæld her går den ikke. Der er sgu for lavt til loftet, men shit, der har vi, ja, det er jo dejligt som redskabsskur. Og der slutter vi turen.